Hej, og velkommen til vores YouTube-kanal. I dag så skal vi tale om, hvor meget folk i forskellige jobs tjener. Men inden vi går i gang, så vil jeg gerne opfordre dig til at følge vores YouTube-kanal ved at trykke på abonner-knappen, så får du en notifikation, hver gang vi slår en ny video op. Vil du gerne vide, hvor meget folk i forskellige jobs tjener? Har du tænkt over, hvorfor der er lønforskelle, og om de er retfærdige? Se med her og bliv klogere. Her kan du se, hvad folk i gennemsnit tjener i udvalgte jobs. Det er løn før skat og inklusiv pension. Og så er det jo sådan med gennemsnit, at nogen tjener mere og nogen tjener mindre. Som du kan se, tjener advokater med en løn på næsten 1,2 millioner kroner om året mere end tre gange så meget som buschauffører og socioassistenter. De har en årsløn på henholdsvis 390.000 og 385.000 kroner om året. Men hvorfor egentlig? Er det fordi advokatarbejde er tre gange vigtigere? Nej, det er ikke sådan, man skal tænke på det. Lad mig illustrere det med et eksempel. Diamanter, de er heller ikke vigtigere end vand. Tværtimod, vi kunne fint leve uden diamanter, men vi ville hurtigt dø uden vand. Alligevel så koster diamanter meget mere end vand per vægtenhed for eksempel. På samme måde så kunne vi fint leve uden Superliga-fodbold. Men vi kunne ikke leve uden elektrikere. I løbet af kort tid så vil vores elektriske systemer og dermed vores køleskabe og frysere bryde sammen, og vi vil rende rundt i mørke. Alligevel så tjener fodboldspillere i Superligaen mere end 1 million om året i gennemsnit, mens elektrikere tjener under det halve. Se, det ligner jo et dilemma, men det er det ikke. Det er rigtigt, at vand som sådan er vigtigere end diamanter, men vi har jo rigeligt med vand. Diamanter er dyrere af den grund, at der er så få af dem. Hvis nu vi forestiller os det ganske vist meget usandsynlige scenarie, at der kom intelligente væsener fra en anden planet og fortalte os, at de enten ville have alt vores vand eller alle vores diamanter, ja, så ville vi jo ikke være i tvivl om, hvad vi ville give dem. Vi ville give dem alle vores diamanter, ellers ville vi dø. Men det er jo heldigvis ikke det valg, vi i hverdagen står overfor. Hvis nogen var så tosset at tilbyde dig denne her diamant for 1 liter vand eller for 1000 liter vand, så vil du med glæde slå til. Så årsagen til, at en fodboldstjerne i Superligaen tjener markant mere end en elektriker, det er, at meget få personer er i stand til at opnå de nødvendige færdigheder, der skal til for at blive fodboldstjerne. Rigtig mange prøver, men kun få lykkes. Derfor er en ekstra fodboldspiller på topplan en meget sjælden vare, som klubberne må betale meget for at få fingre i. De er ikke vigtigere end elektrikere. Der er bare færre af dem i forhold til efterspørgselen. Hvis der opstår mangel på elektrikere, så stiger lønnen, indtil der er nok elektrikere. Det samme med fodboldspillere. Hvis rigtig mange af os både ønskede og var i stand til at blive læger eller advokater, så ville antallet stige, og lægers og advokaters løn ville falde. Lønforskelle er på den måde med til at sikre, at nok arbejdskraft søger derhen, hvor vi har brug for at få opgaver udført. Det er med andre ord dine og mine ønsker og behov, som afgør lønningerne. En virksomhed, den vil jo miste penge, hvis den betaler mere i løn til en medarbejder, end den værdi, den medarbejder skaber for virksomhedens kunder. Og omvendt, så kan virksomheden miste medarbejderen til en konkurrent, hvis den betaler mindre i løn, end det medarbejderen skaber af værdi for kunderne. De fleste medarbejdere får altså en løn, der omtrent svarer til den værdi, de hver især skaber for kunderne og dermed for samfundet. Lønforskelle tjener altså et vigtigt formål og er til gavn for os alle sammen. Lønforskelle og dermed ulighed i indkomst er ikke udtryk for, at den højtlønnede medarbejder har taget en større del af en given samfundskage end den lavtlønnede. Vi bager alle sammen, så at sige, vores eget stykke og har dermed også fortjent det. Din løn er frugterne af dit eget arbejde. Hvis du bliver klogere, så giv videoen en thumbs up og husk at følge vores kanal, hvis du ikke allerede gør det. Tak fordi du så med.